glæde af et mangeårigt Der er et bestemt spørgsmål, der presser sig på i aften, og som vi ikke kan komme udenom. Det er udsprunget af en aktuel og dramatisk begivenhed i sidste uge. Har de gættet, hvad det drejer sig om? Ellers får de svaret lige om lidt. Og Lennart, hvad siger I til det? Jeg vil godt lige sige, at der har sendt os en fax. Der er en seer på Hallo? her. Ja. Hvem er det? Og med det vil jeg gå videre til næste spørgsmål. De fleste vil nok have gættet, hvad spørgsmålet drejer sig om, nemlig om promillegrænser. Og hermed velkommen til 8. og sidste udgave af Spørgehjørnet, hvor de 4 svarere har indtaget deres sædvanlige pladser. Og det er Søren Drejer. Og det er Lotte Bundsgaard. Og det er Johan Thorning. Og så er det Jens Galschiøt Christoffersen. Velkommen til jer. Og så skal jeg sige til seerne, at de kan også deltage i programmet her, nemlig ved at ringe eller faxe et spørgsmål til os. Og de kan ringe til os eller faxe til os lige nu. Telefonnummeret det er 62 20 18 48, altså 62 20 18 48. Og hvis de har en fax og vil bruge den, så er faxnummeret 62 21 22 18, altså 62 21 22 18. Og aftenens publikum, det er studerende fra Skårup Statsseminarium. Også velkommen til jer. Og så går vi i gang jo med det første spørgsmål. Og det har jeg jo allerede løftet sløret for, hvad er. Vi skal snakke om promillegrænser. Spørgsmålet lyder sådan, bør den danske promillegrænse nedsættes? Og så er der et tillægsspørgsmål. Eller bør der straffes hårdere for spirituskørsel? Lad os tage det første først. Det er meget rimeligt. Skal promillegrænsen nedsættes, synes I? Fra de nuværende 0,8 og så til et eller andet? Ja, siger Jorden. Ja. Til hvad og hvorfor? Jamen altså, jeg synes godt, man kan have en grundholdning, der hedder, at når vi kører bil, så drikker vi ikke. Færdig, slut. Og egentlig så synes jeg ikke, vi skal have en promillegrænse. Du går faktisk ind for 0? Ja, fordi det hænger ikke sammen, og jeg ser altså sådan på det, at hvis man sætter sig bag rattet med sprut i blodet, så er man potentielt morder, og det kan man altså ikke tillade sig. Så skal du ud og køre, så lad være med at drikke. Ja, det er jo klart tale. Er I enige, I andre? Fuldstændig. 0? Jeg synes, det er fint at sætte den i hvert fald ned fra, hvad den er i dag. Altså, så kan man overveje, hvorvidt man må drikke en halv øl, inden man sætter sig ud bag rattet. Men i hvert fald at sætte promillegrænsen ned, så man ikke er i tvivl om, hvorvidt man kan drikke 3 eller 4 øl. Men så man ved, at over 1 øl skal man i hvert fald ikke drikke, når man skal køre bil. Det synes jeg er fint. Ja. Ja, altså jeg synes også, det der med 0,5, det synes jeg lyder meget rimeligt. Men jeg synes, det er rimeligt nok, at man kan tage en enkelt øl. Altså, det er der mange folk, der gør sådan efter fyreaften eller andet, synes jeg okay. Så længe det bare bliver en enkelt. Hvis man ved, det er en enkelt, så er det okay. Ja. Jamen, hvorfor ikke gå ned på 0, som man siger? Jamen, som Jorden siger, det at køre bil, det passer ikke sammen med at drikke spiritus. Det er da klar og entydig tale. Hvorfor ikke gå med til det? Det er nemlig et holdningsspørgsmål, fordi Socialdemokraterne kan jo godt gøre ligesom de konservative, de kan sjusse sig frem, ikke? Men altså et begavet menneske som Hans Engel burde jo også kunne regne ud, at nu har han fået for meget. Og en halv øl, jamen det bliver sgu ikke til den halv øl, det gør det ikke. Men altså det er da rigtigt også, som Jens siger, at det er da hyggeligt med en fyreaftensøl og så køre hjem i bil, ikke? Om der ligger jo så også den der forskel i, at man måske ikke behøver at kriminalisere en halv øl, og det er der jo heller ikke nogen, der vil gøre. Nej. Vel, fordi du det vil vil du da, hvis du vil sætte den ned til 0, så vil du kriminalisere en. Nej, for jeg forestiller mig ikke, at politiet skal stoppe samtlige biler på vejen for at se, om de nu har drukket den her. Nej, men sker der en ulykke, så er der jo ikke nogen formentlig, der vil være skyld i ulykken på grund af en halv øl. Men lige så snart du kommer over 1 eller 2, alt efter hvem man er, så kan det godt begynde at gå galt. Og jeg mener altså, at hvis der er nogen, der nogensinde har prøvet at miste en i en trafikulykke, hvor der er sprut i, så er man altså helt færdig med det der. Og det hører altså ikke sammen. Yes. Og jeg synes, det er smager at lægge så mange af vores unge mennesker. Nu snakker vi sidste gang om unge mænd, der skulle have kørekort senere. At utrolig mange af de unge mennesker, vi har omkring os, har en helt klar holdning. De drikker ikke, når de skal køre bil. Og det er altså dejligt at se. Kunne I forestille jer, at man beholdt den nuværende promillegrænse på 0,8, men hvis man blev taget med en promillegrænse over 0,8, fik meget hårdere straf, end man får i dag, så kunne man jo også gøre det. Altså jeg synes, det er rimeligt nok, at man får en hård straf, når man kører spirituskørsel. Vil jeg sige en hårdere straf, end man får i dag? Jamen, det synes jeg også er rimeligt, at man gør. Altså jeg synes, at det er meget forkert at køre spirituskørsel. Det tror jeg, vi alle sammen er enige om. Og jeg synes godt, at man kan sige, jamen lige så vel de andre forbrydelser i samfundet, som vi synes er meget forkerte, de giver også en rimelig hård straf. Det mener jeg også, spirituskørsel skal gøre. Også hårdere end den, man får i dag. Det synes jeg. Jeg synes også, det var lidt tankevækkende, at det vidste jeg ikke, at man i andre lande regnede tilbage
og tænkte, jamen, hvor fuld var han, da han satte sig ved rattet? Og det synes jeg, der kunne være interessant, hvis vi skal ind og bedømme promillerne og have en promillegrænse, så sige, at hvornår startede manden bilen, hvor meget han nåede at forbrænde. Det er jo bare svært, fordi det kommer an på, hvor meget, altså man kan ikke vide, hvor meget det enkelte menneske kan forbrænde. Så derfor er det forskelligt, hvor meget du kan forbrænde, og hvor meget jeg kan forbrænde. Jeg kan jo køre fra Søndersø i en herrebrænder, og så var nogenlunde ædru, når jeg kommer til Frederikshavn og bliver stoppet. Det er rigtigt, men jeg tror bare, man skal passe på med det her med, at vi skal til at regne tilbage, ikke? Fordi hvis jeg forbrænder... Det gør skattevæsenet hver dag. Ja, men det kan de kan også nogenlunde regne det ud, ikke? Jamen, altså, vi kan ikke regne ud, hvor meget du og jeg forbrænder, fordi vi forbrænder forskelligt. Jeg synes hellere, at man skal sige, at når man bliver taget med en promille på et eller andet, så skal hammeren også falde, hvis den er over 0,8, fordi så ved vi, at den har været endnu højere end 0,8. Jeg vil godt lige, skulle hammeren falde hårdere, end den gør i dag? Kunne du forestille dig det, for eksempel, Jens? Ja, jeg synes, hvis man er enormt fuld, og så kører ind i, og hvis der er personskade, for eksempel, hvis der er nogen, der bliver slået ihjel af det, altså, så synes jeg, hvis man ved, at man har drukket så meget, det ved man godt i Hans Hengels tilfælde, for eksempel, ikke? Hvis han nu har kørt ind i en eller anden, ikke? Jamen, så synes jeg, det må jo være manddrabs loven, der træder kraft. Ligesom, sådan er det i nogle andre lande. Ja, men det er det altså også hjemme. Er det det? Jeg tror, man skal passe på med, fordi nogle gange har der også været sådan lidt en holdning om, at hvis man kører spirituskørsel og kører en ihjel, så er der mange, der går fuldstændig amok og mener, så skal man sættes i fængsel for livstid og alt muligt andet. Men hvis man bare kører spirituskørsel, så er det måske ikke så slemt. Især, måske ikke så meget den unge generation, men lidt ældre generation har mange haft den holdning. Ikke? Altså, så er det ikke lige så slemt at køre spirituskørsel, hvis man ikke kører nogen ihjel. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at det er slemt at køre spirituskørsel, også selvom man ikke kører nogen ihjel. Altså selvom man måske kun smadrer sin bil eller et eller andet, så er det faktisk meget slemt at køre spirituskørsel. Og derfor skal straffen være høj, ligegyldigt om man kører nogen ihjel eller ej. Hvorfor går du så ind for promillekørsel? Hans Engel skulle have 5 års spjældet, det du siger. Hvad siger du? Hvorfor går du så ind for promillekørsel? Jamen, jeg går ind for, jeg synes, det er i orden, at man kan have en promillegrænse, der sidder, at man kan drikke en øl, og så køre alligevel. Det synes jeg er rimeligt nok. Men jeg synes, at når vi så siger, jamen når vi er over et vist niveau, hvor man ikke kan køre forsvarligt bil, og kører man over det, jamen så skal straffen også falde rimelig hårdt. Også sådan, så man ved det, så man kan tænke sig om, inden man sætter sig ud i sin bil. Fordi der er mange, der siger, at vi kan godt køre bil, selvom vi har drukket en 5-6 øl, ikke? Så det kan godt være, at man ikke kan overbevise dem om, at det kan de ikke. Men så synes jeg, det er vigtigt, at man så ved, jamen så får man altså en ordentlig straf, hvis man så bliver taget med spiritus i blodet. Ja, tak skal jeg for det. Jeg vil lige repetere telefonnummer og faxnummer her til udsendelsen, hvis man vil blande sig i diskussionen. Telefonnummer det er 62 20 18 48, der kan stadigvæk ringes til programmet, og faxnummer det er 62 21 22 18, der kan også stadigvæk faxe spørgsmål ind. Jeg skal lige høre, om der er en seer på linjen. Er der det? Ja, hallo. Ja, hallo. Hvem er det? Det er Stina Pedersen fra Vissenbjerg. Tina Petersen? Ja. Ja, velkommen. Jo, tak. Hvad har du af spørgsmål til panelet? Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan det kan være, at vi lever i et behandlersamfund, i stedet for et forebyggende samfund. Ja, i et behandlersamfund, i stedet for et forebyggende samfund. Du er stadigvæk med jo. Ja. Har I forstået spørgsmålet? Ja. Godt. Lad os høre nogle svar på det. Hvis jeg må starte, så tror jeg, det er meget rigtigt, fordi jeg synes, at vi er ved at få et samfund og en ekspertkultur, der holder sig selv i live ved at blive ved med at finde problemer omkring andre mennesker. Så eksperterne er ikke parat til at give slip, når folk sådan set er raske i gåseøjne. De bliver ved med at skulle behandle. Altså man ser det jo meget i vuggestuer, man ser det i børnehaver. Antallet af støttepædagoger er stigende, antallet af foruroligende børn er stigende. Vi har haft en dampdebat. Jeg synes, det er meget, meget uhyggeligt. Vi ser det også inden for familieplejeområdet, som vi også snakkede om for et par gange siden, hvor flere og flere børn bliver anbragt uden for hjemmet. Jeg opfatter nok behandlersystemet i dag som den herskende klasse i dagens Danmark. Det er meget svært at vriste sig ud af deres hænder, og de har en trussel på folk, hvis man ikke gør, som behandlersystemet vil. Og jeg har selvfølgelig mange eksempler at sætte det her op på. Så får man cuttet sine indtægter, man får cuttet sin socialhjælp, man får cuttet sin goodwill. Det er en trist beskrivelse. Jeg synes, det er meget sørgeligt. Altså. Jeg tror lidt for at komme tilbage til det, som spørgeren var lidt inde på, hvorfor man ikke forebygger i stedet for. Jamen, hvorfor man ikke forebygger i stedet for at behandle. Jeg kender godt din holdning til behandlersamfundet, men hvorfor man ikke forebygger i stedet for at behandle. Det tror jeg. Så er du ikke langtidsskæmt. Jamen, jeg tror, at grunden til, at man ikke gør det, er fordi man tror, at problemerne bare løser sig selv. Er fordi man ikke vil bruge penge lige nu og her. Altså vi har set på det, som vi har været inde på i nogle programmer, at man ikke fjerner så mange børn, som man gjorde tidligere, og det så viser sig at blive meget, meget dyrere. Altså man tror, man kan have sådan en besparelse på kort sigt,
ved man ikke fjerner børn for eksempel, og beholder dem i hjem, som overhovedet ikke fungerer. Og jeg tror, det har været meget sådan besparelseshensyn. Man har troet på, at man kunne få en økonomisk gevinst med det. Og det tror jeg er meget vigtigt, at man stopper med at sige, at vi skal altså forebygge. Både med børn, der er i nogle hjem, som slet ikke fungerer, men også på mange andre områder. Her i spiritusbilismen, som vi lige har været inde på, kan man jo se, at ved man har lavet en forebyggende indsats over for min generation, så er der ikke så mange, der kører spirituskørsel mere, fordi vi er blevet bombarderet med forebyggende kampagner. Og det tror jeg er godt, at man gør. Hvad siger du, Jorden og Jens? Er I enige i Sørens vurdering? Jeg er meget enig med Søren, og jeg tror, at når de der magthavere, at de sadler om og bliver forebygger i stedet for at behandle, så opnår vi det. Jeg ser det som en samfundsstruktur, der simpelthen er bestemt. Fordi sådan har man jo krammet på folk, så de skal behandles hele tiden. Jeg synes også, det er ved at være sygt, som det udvikler sig. Nu skal vi lige have Jens ind. Jeg synes, I sidder... Det er den klassiske bemærkning, den fik vi også her. Lotte, vi skal lige have Jens ind. Vi skal ikke have Jens ind. Jeg synes altså, man skal passe på med, det som foregår lige i øjeblikket, det er, at man sidder og siger, at det kan godt være, at Søren han kender nogen, som har lavet noget møg. Men altså, det er jo en hel gruppe, man sidder og siger, at de laver noget møg, ikke? Og det eneste, de gør det for selv. Fordi Lotte, det også er almindelige mennesker, som kommer ind i et behandlersystem, som egentlig ikke fejler noget. Og jeg sad og læste noget i dag, som egentlig bliver lagt over i en forældregeneration også, som behandler raske børn. Altså danske børn har aldrig fået så meget medicin og piller. I dag forebyggende og behandlende for alt muligt. Altså vi skal behandles for alt muligt. Vi kan ingenting selv. Men jeg vil altså godt lige høre Jenses mening. Jamen, jeg mener, det er noget reaktionært ævl at begynde at sige, at den behandlerklassen er den herskende klasse. Hvad er det for noget paranoia, der kører for stablen? Altså, at det skulle være sådan, at pædagogerne nu producerer kriminelle, fordi så får de noget at lave. Altså, hvad er det for en uanstændig holdning at have til andre menneskers arbejde? Jeg synes langt hen ad vejen, de behandler, jeg kender, jeg synes, de laver godt og super stykke arbejde. Jeg ved, de har enormt svært ved det, men jeg synes faktisk, de prøver på det. Jeg har aldrig nogensinde mødt en socialpædagog, der går hen og opfordrer et eller andet ung til at gå lige hen og smadre det der vindue, så får noget at lave. Aldrig. Du må da erkende, at vi har da aldrig haft så mange behandlere i vores samfund, som vi har i dag per indbygger. Jamen, det kan da godt være, at vi ikke har så mange behandlere, og det er ævl at påstå, at de er selvsupplerende. Det passer ikke. Jeg mener ikke, at behandler det. Altså, det kan så være, at vi måske skal overveje, at er der nogle problemer, vi kan større, end de er. Men jeg synes også, ligesom Jensen siger, at det er groft at sige, at alle pædagoger, eller alle lærere for den sags skyld, at vi skulle gå og prøve på at lave nogle børn og sige, at de kan ikke læse, fordi så kan det være, at vi kan få lidt ekstra timer. Jamen, Søren, er det du mener? Det er det. Fordi jeg har jo arbejdet inden for familieplejebranchen, ikke? Jo. Og der er der jo ikke noget succeskriterie. Altså jo mere, det vil jeg godt fortælle om, ikke? Altså, hvis en plejefamilie skal forhandle løn i dag, så handler man i virkeligheden med danske børn. Fordi så kommer der en socialrådgiver ud og siger, at vi har Bim og Brian her. Hvor meget vil I have i løn? Vi kan tilbyde jer 5.000 kroner, vi vil have 8. Jamen han fejler det, og det er okay. I får 7-5. Men hvis familieplejen, som ofte kan være en professionel familiepleje, de skal komme med en indberetning en gang imellem. Hvis de begynder at skrive, nu går det Bim og Brian lidt bedre, nu kan han det og det, så falder deres løn. Fordi de bliver belønnet efter, hvor svært Bim og Brian har med at gøre. Så det er utroligt svært for Brian at vriste sig ud af det der behandlersystem, fordi ingen er interesseret i, at han bliver helbredt. Gjorde du også selv det, da du var familie? Det var vi ret gode til, ja. Ja, sådan sluttede det jo bræt her, var med en indrømmelse fra Sørens side. Men det er alle gode til. Det vil alle i systemet. Ja. Jamen, vi går videre efter denne brætte afslutning på diskussionen her. Vi tager en fax. Jeg har nemlig fået at vide, at der er kommet en fax. Den kommer i min hånd her. Jeg læser, der står, mange unge kriminelle lever højt på, at de ikke kan straffes for de ulovligheder, de render rundt og laver. Hvad siger panelet til en nedsættelse af den kriminelle lavalder til for eksempel 12 år? Skal den ned til 12 år? Så kan man blive straffet og komme i fængsel. Jeg tror, at man skal passe meget på med at sige, at man skal nedsætte den kriminelle lavalder til 12 år for eksempel. Vi ser i dag helt unge 16-17-årige, især unge mænd, som bliver faktisk sat i fængsel sammen med nogen, som er garvede forbrydere, fordi man ikke overholder det med, at unge mennesker ikke må komme i fængsel sammen med garvede forbrydere. Og jeg tror, hvis man nedsætter den kriminelle lavalder, så tror jeg, vi ser, at så bliver de endnu yngre, når de så bliver buret inde sammen med garvede forbrydere. Men så kan man så sige, jamen hvad kan vi gøre for den gruppe på 13-14 år, som laver en masse kriminalitet? Og det tror jeg faktisk er lidt vigtigt, at kan vi på en eller anden måde lave nogle sanktioner
over for dem, så de kan se, at der har faktisk en konsekvens, når man laver noget kriminelt. Ja. Det synes jeg godt, man kan overveje. Ja, I skal nok. Jeg må lige spørge Lotte. Jamen, er det bedre for en 18-årig at blive sat sammen med garvede forbrydere, end det er for en 15-årig eller en 12-årig? Jeg tror, hvornår det er godt at blive sat sammen med garvede forbrydere? Jamen, det tror jeg aldrig nogensinde er godt. Men jeg synes, at det er lidt vigtigt, at vi siger, at når man er under 18 år, så er man stadigvæk umyndig. Og så tror jeg, det er vigtigt, at man ikke bliver sat sammen med garvede forbrydere. Man kan så overveje, er det smart at sætte en ung forbryder, som måske ikke har lavet så meget sammen med garvede forbrydere. Det er det aldrig. Nej. Men det er i hvert fald, så har man i hvert fald et par år mere på banen, end hvis man som 15-årig ryger i spjældet. Men der er nogen, der siger, at når man er gammel nok til at begå en grov forbrydelse, så er man også gammel nok til at tage straffen for den. Er I enige i det synspunkt, nogen af jer? Det kan man jo godt være enige i, uden at det nødvendigvis betyder fængsel. Jeg tror nok, at politiet i hvert fald nogle gange vil ønske, at de havde nogle sanktionsmuligheder over for dem, der står vi er under 15 år, ikke kan ikke gøre noget, og som bare må køre hjem til farmor med informant. For det tror jeg er dybt frustrerende. På den anden side, så vil jeg heller ikke have børn i fængsel. Bestemt ikke. Så vi må finde nogle andre løsningsmuligheder for de børn, som kan være hårde. Altså hvis der overhovedet var nogen idé i at sætte folk til fængsel, hvis der overhovedet var nogen i det her land, i de der behandlersamfund, som vi snakkede om før, der overhovedet kunne bevise, at der var nogen idé i at sætte de der unge mennesker i fængsel. Det er der overhovedet ikke, tværtimod. Ja. Altså alle beviser siger, at når man smider folk i spil, så bliver det mere kriminelle af det. Ja. Så hvis man skal gøre noget med de der unge mennesker, skal man i hvert fald ikke smide dem i spillet. Så kan man måske lave det, som vi må snakke om, nogle institutioner eller noget andet, hvor man kan tage sig af på rent pædagogisk. Og det kan godt være, at man skal have nogle skarpere midler til det, ikke? Men og det kræver nedsættelsen af lavværende, det ved jeg ikke. Der har Landsforeningen af opholdssteder jo, som er de små døgninstitutioner, jo bedt Socialministeriet om at gå ind og bevilge til flere, fordi at der bliver ikke bygget flere institutioner, og som vi er igen inde på noget, der har med familieplejeområdet at gøre, fordi det er der, de normalt plejer at blive placeret, men der er der ingen, der vil røre dem. Altså, det er der ikke. Der er ikke plads til. Jeg synes da også, det er forfærdeligt, vi har børn på 13-14 år, som ingen vil røre. Hverken professionelle eller semiprofessionelle. Altså, du har faktisk børn på en 13-14 år, som man ikke kan gøre noget ved. Til at lade være med at røre. Ikke? Ja, men altså, det er jo dybt urimeligt. Men det handler jo lidt om det andet spørgsmål, vi var inde på, netop at man ikke har forebygget i tide, ikke? Altså, at man måske har ladet dem vokse op over med nogle vilkår, som har været helt hen i vejret. Ikke? Altså, det må være ganske få børn. Men, som 12-13-årige er så ødelagt. Så der er ingen behandler i denne verden, der vil have med dem at gøre, på trods af, hvor meget de får snakke om. Det kan jeg ikke forestille mig. Ja, svaret er jo entydigt, altså den kriminelle lavalder skal ikke nedsættes i hvert fald. PC drejer det sig om 1.500 børn, man gerne vil have anbragt. Som 1.500? Ja, men det er vel ikke dem, det er vel ikke dem, som man ikke vil røre ved en ildtang, vel? På sikre institutioner. Nå. Okay. Det er mange. Der er mange, kan man sige. Det er mange. Godt. Vi går til et seerspørgsmål. Hvem er den, der vil stille spørgsmål? Hallo? Hallo. Ja, hvem er det? Det er Kjell Hans Nyborg. Goddag. Goddag. Jeg vil gerne spørge panelet, om de synes, at det er rimeligt at bruge 20 millioner kroner til rockerne ned i Statsfængsel Nyborg. Eller man har et alternativ løsning på det. Jeg synes, det er mange penge at bruge til 25 mennesker. Ja. Vi har før her i spørgehjørnet været omkring det med politiet, der skal mandsopdække rockere og bruge mange ressourcer på det. Det er her igen. Det er også blevet aktuelt igen nu, hvor de bliver samlet forskellige steder i landet i formodentlig sikre fængsler, må man håbe. Spørgsmålet? Nej, lad os få nogle socialpædagoger ud og lege klodsmænger med dem i stedet for. Ikke? Ja. Altså jeg har det lidt sådan selvfølgelig, altså sådan, umiddelbart så er det ikke rimeligt, at man skal bruge 20 millioner på en gruppe mennesker, som tager sig på den måde, som de gør. Men jeg kan bare ikke rigtig se andre løsninger. Altså jeg sad og så i dag, de kørte meget op over Vestre Fængsel, at der er en børnehave ved siden af, der bor folk ved siden af. Men jeg har det lidt sådan, hvad skal vi gøre? Altså jeg mener ikke, børn skal have en børnehave lige ved siden af et fængsel, hvor der er rockere. Men jeg kan bare ikke rigtig se, hvad vi ellers skal gøre, fordi vi bliver nødt til at beskytte alle os andre også mod de rockere her, de skyder alt muligt efter hinanden. Ja, men det der ikke er spørgsmålet, er vel også, tør jeg godt at sige, at der bruges penge på meget få mennesker, og der hvor ressourcerne så skulle hjælpe så mange andre, der er de ikke de ressourcer. Så. Altså, vi har jo valgt at have et humant samfund, så på en eller anden måde siger, man kan sige, det billigste ville være at skyde dem. Altså det billigste ville være at stille alle de der 25 rockere op, med en skibpistol så skyde dem. Det vil koste omkring 30 kroner et kugle. Det er kun teori, ikke Jens? Men, nej, det er det faktisk ikke, fordi vi har valgt at sige, at det gør vi ikke i Danmark. Og så koster det nogle penge. Jeg ved ikke, om det er urimeligt, det koster 25 millioner, skulle kunne koste 15, men et eller andet sted, så har vi valgt at have et samfund, hvor vi ikke gør den slags ting. Og det koster noget. Og så kan vi vælge, om vi betaler den pris. Det vil jeg gerne. Men alligevel en falliterklæring for vores samfund, at vi ikke kan styre 50 mennesker.
Jamen, det er jo rigtigt, og det er også det, vi altså, der står i aviserne, at de der 2 rockerbander, de tæller 200-300 medlemmer, halvdelen af dem, de er i spillet. Altså, de styrer hele samfundet i den ende. Altså det mener jeg ikke, de gør, og jeg tror også, man skal passe på, at man ikke siger, altså de styrer nogle ting, og det er dybt problematisk, at de går og styrer efter hinanden og alt muligt. Ja, det synes jeg. Men man må sige, hvad kan vi gøre? Altså vi kan ikke, som Jensen siger, så kunne man faktisk i praksis, kunne man jo også godt sige, at man skyder dem alle sammen. Det er ikke min holdning, at man skal skyde folk, men det kunne man jo godt gøre. Det mener Jens vel heller ikke. Nej, det tror jeg heller ikke, Jens han mener. Men det er jo rigtigt, at man kunne faktisk godt gøre det, ikke? Men når vi ikke gør det, så bliver vi nødt til også at beskytte dem, altså. Hvorfor tænker vi ikke videre? Altså, hvad du gør med dem? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg vil heller ikke skyde. Skal vi? Men, altså, men et eller andet sted, altså vi har der så mange konstruktive tænkere her i landet. Hvorfor er der ikke nogen, der egentlig kommer op? Altså, hvor mange har jeg rent faktisk været udsat for de der rockere? Altså, aviserne drøner det op. Ekstrabladet BT, de har den ene. Jeg ved ikke, hvor mange herinde, der overhovedet har været udsat for at blive generet af rockere og blive skudt efter. Jeg har sgu aldrig nogensinde mødt nogen, der er skudt efter mig. Så det er også et eller andet sted, at når man beskæftiger sig meget med det, så er det fordi problemet rent faktisk ikke er så stort. For det var så stort, så kan aviserne overhovedet skrive om det mere. Sådan er det i USA, der skriver man overhovedet ikke den slags. Det sker hele tiden. Jeg synes, Søren slap lidt let over det. Socialpædagog, der leger bondegård med rocker et eller andet sted. Klodsmajor var det. Bondegård kunne også være en mulighed. Det er Søren, det er for let. Jeg er da fuldt ud enig med Jens, altså i hans beskrivelse af, at vi har retssamfundet. Jeg synes da, men Jens har ikke ret, når han ikke siger, jamen det er ikke det store problem, fordi de kører en indbyrdeskrig, ikke? Altså, de har en anden ting, de ikke kan lide ved hinanden. Og det må man jo bøje sig for, sådan set. Altså, Jeg siger ikke, at det ikke er det store problem. Jeg siger bare, at der bliver solgt aviser, der bliver solgt presse på, at man kører volden op. Der er jo ikke ret mange, der har sagt, at volden rent faktisk er faldet, vel? Vi går alle sammen så gud af den stigende, og det er fandme også for dårligt, osv. osv. Men rent faktisk, statistisk set, så er volden faldet. Statistisk set, så er det mindre farligt at gå igennem Odense skader, end det var for 5 år siden, ikke? Jo, men jeg synes ikke, men der bliver skrevet mere og mere om det, ikke? Ja, men den du kom med, Jens, altså hvis du gik med et rygmærke, hvor der stod Bandidos, så var chancen stor, for at du ville møde de rockere. Men nu møder du dem ikke, fordi du ikke går med rygmærke. Altså. Det gør jeg faktisk ikke. Nej, du taler lidt om risikogrupper her. Hvis man holder sig uden for risikogrupper, så er der ingen fare på færre. Nej, ikke den store. Ja. Nej, hvis man nu sidder i nabocellen til en rocker, man har måske stjålet 2,5 kroner, og man sidder i varetægtsfængsel for det. Det er jo lidt kedeligt. Så kommer man nok. Det er da et holdning i hvert fald. Bad luck, ja, ikke? Ja. Vi har ikke meget tid igen. Det vil sige, at vi har en del tid igen, men jeg vil godt nå noget med Søren, fordi Søren har stået som håndlæser også, og hvad er egentlig en håndlæser? Han skal ikke slippe så let fra det der håndlæseri, men inden vi går til det, så vil jeg godt lige tage et spørgsmål, der har ligget i bunken meget længe. Et kort spørgsmål. Det handler om kvinder og mænd. Intuition. Hvem har intuition? Hvad forpagter den? Gør kvinderne, eller gør mændene det? Hvad siger du, Jens? Har du intuition? Eller har du mere intuition, eller mindre intuition end kvinder? Ikke, jeg mere. Nu lever jeg jo heldigvis af min intuition. Når man laver kunst, så det kører udelukkende på intuition. Men jeg tror, at min kone har langt mere intuition i nogle tilfælde, jeg har. Der er stemt herovre, kvinder har mere. Hvad siger du, Johan? Jamen, det tror jeg er rigtigt, men jeg tror bestemt... Du har mere intuition end din mand? Ja, i hvert fald på nogle andre punkter. Ja. Men man skal ikke foragte mænds intuition, for den virker faktisk også ret godt, når man... Jeg ved ikke, nu kigger du på mig, som om jeg skal sige noget. Ja, det skal du nemlig. Men jeg tænkte, puha, det var en anderledes ting. Nej, men jeg ved ikke, hvad er intuition? Altså, fordi det er også lidt sådan, det kan man jo diskutere. Fordi, hurtigt, Lotte. Jamen, jeg ved ikke helt, hvordan definerer vi intuition? Altså, det kommer lidt an på det. Søren, hvad siger du? Jeg tror, det er det samme hos... Det er det samme. Her kom midterstandpunktet til sidst. For en gang skulle du sådan jamen, tak skal I have for... alle jeres svar, og så skal vi lige have håndlæsningen på banen. Søren, du har sagt til mig, at jeg skulle bede en af mine kolleger om at lave en blindtegning af sin hånd, ikke? Ja. Og det har han gjort. Han har holdt sin venstre hånd op sådan, og så har han tegnet med højre hånd på et stykke papir sin hånd, uden at kigge ned på tegningen. Det er rigtigt, ikke? Jeg vil lige vise til kameraet, hvordan den ser ud. Det er klart, den hånd er jo selvfølgelig tegnet ud af vedkommende at kigge ned på det, må vi håbe. Nu giver jeg dig den tegning, og så skal du fortælle os, hvad kan du se ud af den? Ja, så vil jeg først sige, at nu er det jo ikke en rigtig hånd, jeg har foran mig, men en tegning af en hånd. Ja, ja. Og hvor gammel er din kollega? Sådan cirka? 49. 49.
Så viser den en mand, som i øjeblikket er kørt sådan en smule træt. Han kunne eventuelt være lidt syg. Han kunne have influenza eller noget i den retning. Han har ikke det store overskud til at passe sit hjem og sit arbejde lige i øjeblikket. Han døjer med lidt ondt i ryggen, og den kommer fra en lille ting, han har i ryggen, der sidder omkring 3. eller 4. rygvirvel, talt fra lænden og så opad. Han kan også ofte døje med infiltrationer i skuldrene. Han er meget omsorgsfuldt menneske, så du kender ham som kollega, så man kan komme til ham og få hans råd om mange ting. Og har man det personligt skidt, så kan man godt komme en aften og sige, jeg trænger til et skulderklap, jeg trænger til et godt råd, så har du tid til mig. I øjeblikket har han det ikke, fordi han føler som sagt ikke, han har det store overskud. Så i øjeblikket skal man ikke komme uanmeldt, så bliver man høfligt taget imod, men man bliver også høfligt bedt om at gå igen. Jeg kan da lige sige til andre, at han sidder og hører på det her og ser det her, ikke? Så det er jo spændende. Jeg vil ikke selvfølgelig afsløre, hvem det er, men... Han må gerne blande sig, sådan set. Det kan han ikke. Nej. Men han viser altså som sagt og han har en udpræget sansen, jeg lige kan se. Altså det, jeg kan se med hans helbred, det var ryggen, og der kan også sidde lidt i panden, og der kan sidde lidt i nakken, men det er jo som sagt det. Der kravler, man ser meget dyr i håndlæsen, kravler en lille mus op af hans pegefinger, så han er ved at undersøge noget nyt i forbindelse med arbejde eller bolig lige i øjeblikket. Og han er en god kommunikator. Han er en god kommunikator. Ja. Tak skal du have. Velbekomme. Vi får selvfølgelig ikke facit på det her. Det er heller ikke meningen her, men Søren har givet sit bud, og det var interessant. Og nu vil jeg sige jer alle sammen tak, Johan og Lotte og Søren og Jens, fordi I har ville stille op her og svare på spørgsmålene i spørgehjørnet. Jeg skal også lige sige et forud tillykke til dig, Lotte, med dit bryllup på lørdag. Tak skal I have. Vi er næsten færdige nu, men der er flere tirsdage aftener, hvor vi sender. Og hvad sender vi næste tirsdag? Hvad sender vi alle tirsdage i marts måned? Det ved min kollega Preben Dahl, som kommer nu og sætter sig i denne stol. Velkommen, Preben. Tak skal du have. Vi har ikke ret lang tid, et lille minut. Ja. Fortæl, hvad seerne skal opleve de næste tirsdage. Jamen, seerne skal egentlig møde dem selv foran skærmen, kan man sige. Vi har haft en masse fynboer foran kamera rundt om på Fyn, og de har fået stillet et spørgsmål om mig. Hvad skal vi tale om? Og så har de ellers bare talt løs. Og det har ikke været noget problem at få folk til at tale løs? Ja, i starten måske, så taler man lidt overfladisk, men ellers er det gået rigtig godt. Hvor har du været henne og møde folk? Et par dage på en benzintank hernede i Svendborg, det lægger vi ud med. Så har vi været i Rosengårdscenteret, vi har været på Toftegårdsskolen i Faaborg, Svendborg Gymnasium, Odense Universitet, og så har vi været på Storebæltsfærgen, Prins Joachim en hel dag. Ja. Så det er der blevet 4 programmer ud af, som hedder Knus eller Krus, det har jeg vist glemt at sige. Og der sidder du med et krus. Der har ikke været, hvis der har været kaffe i, hvor det rendte ud. Jo, ja, men det var hvad er det med det krus der? Det her krus, det er simpelthen en belønning for at medvirke i interviewet med mig. Så er der nogen, der har kunne vælge at få sig et krus. De har også kunne få et knus af mig, eller en af kameramændene, eller en fotomodel, vi har haft med ude til samme lejlighed, nemlig at få et knus som belønning. Preben, hvis jeg nu vælger krus i stedet for knus af dig, er det så i orden? Det er okay. Du slipper. Tak skal du have. Og det vil sige... krus eller knus de næste 4 tirsdage, alle tirsdage i marts måned på gensyn. Ja. Så. Det var jo er det rigtigt? Er det rigtigt? Ja, der er mange rigtigt. Altså når du siger det sidste jeg hæfter ved, du siger, det er kommunikation, ikke? Gensyn med andet afsnit af Strisser på Samsø lige om lidt.